Nu er det vist godt. Godnat. Sgu godt af. Så er det snart din tur til at ikke få din nattesøvn. Ah, mand, jeg får sgu da ikke sådan et kolik barn. Mit barn bliver smukt og sundt og professionel fodboldspiller. Og så bliver hun lige så køn som sin far. Ej, men... Det stille. Hun er lige faldet i søvn. Sig mig, hvad laver I to fjolleringer? Jeg er bare ved at lære Morten at lægge ble på. Nej, det er rigtigt. Åh. Tillykke. Susanne, hvor bliver du af?